Kokkenes juleknas, det er en af de andre både, der står her, og en af dem, der står i båden, det er faktisk en herre, vi kender lidt i forvejen, i hvert fald inden fra restaurant Bajhuset. Det er dig, Nicolaj, og dejligt at møde dig igen. Jamen, i lige måde, tak. Og vi står lige ved sådan Bajhusets herlige båd, hvor de jo også har kløk, og så har du båd her, Kokkenes juleknas. Ja, det er rent søde sager. Og jeg må lige høre, Nicolaj, hvad er det for en båd, vi finder her på den jule drag? Jamen altså, vores båd, mig og så min kollega Mark Klinke, som engang har arbejdet på Bajhuset, ja. Det er ren chokolade. Alt er hjemmelavet, og vi laver det selv. Sådan. Og ja. Det er kokkenes juleknas. Det er det, ja. To kokke, der tænkte, nu skal vi lave lidt chokolade til folket. Sådan skal det være. Ja. Og hvad er det? Er det kun dig og Mark her, der står, eller har I nogen, der hjælper, eller hvordan fungerer det? Indtil videre er det kun os, der står her, men vi er jo travlt optaget med vores kokkefag. Det er jo en hård branche, så man arbejder jo tit, det er jo klart. Ja. Så vi har en af vores tidligere kollegaer, som hedder Sasha, som også er Marks kæreste, som hun står også en gang imellem. Okay, så I skifter lidt? Vi skifter lidt, ja. men hvordan lige inden vi skal snakke rigtig imod, hvordan kombinerer du? Du står jo inde på Bajhuset også lige her, det er jo ikke ret langt herfra, men hvordan kombinerer du det i de her weekender? Jamen, jeg har jo lavet en aftale med min dejlige chef Charlotte Gravenhorst, ja. om at kan stå herude om formiddagen, og så være inde på Bajhuset om aftenen. Ja, så du er travlt, du skal derind i aften, og, når du er færdig her? Ja, det skal jeg, ja. En lille smule travlt. Sådan er det at være ung, ikke? Jo, det er lige det. men hvordan er ideen kommet til at lave sådan en dejlig båd her? Jamen, den kom faktisk meget impulsivt og meget spontant i, at vi fik at vide, at der faktisk manglede et par boder at blive fyldt op med noget. Og så stod vi og snakkede lidt om, at det kunne da være dejligt med noget chokolade, fordi det var der nemlig ikke sidste år. Så fik vi at vide, jamen, I havde lyst, jamen det havde vi da. Ja. Så tog det 2 minutter for mig og Mark at kigge på hinanden, og så sagde vi ja. Det er godt med ildsjæl, ja. Ja. Det er jo fantastisk. Ja, ja. Men hvad så med ideen til selve båden her, når nu at I så fik ideen til, okay, det vil vi gerne gøre. Hvordan fik I så ideen til, at vi lige skulle være chokolade og så videre? Jamen, ideen var jo, fordi vi fik at vide, der manglede den her søde sager. Altså, der er jo kager, der er jo pandekager på båden, og der er de her ting. Mm. Men det, der manglede, det var ligesom noget, man kunne tage med hjem til for eksempel juleaften eller til aftenskaffen. Ja. Og så blev vi enige om, at vi skal da lave noget chokolade, fordi det er jo det, alle lyster. Ja. Og vores stykker, de er jo sådan lidt større stykker, end bare dem, man nu køber normalt. Fordi vi selv synes, at chokolade i dag er blevet for meget små stykker. Så vi ville jo gerne lave nogle lidt større stykker, så folk kunne få lidt ekstra med hjem. Så det var helt bevidst, at det skal være noget, så folk kan få lidt mere ud af? Ja, helt sikkert. Det var helt klart der. Men hvordan, altså nu er du kok, du står og laver normalt god mad til daglig. Hvordan er din ude i chokolade, så hvordan er din baggrund i det? Jamen egentlig ikke er baggrunden andet, end at jeg har været uddannet kok og elsker chokolade selv som mange andre mennesker i Danmark. Så det opstår jo bare i, at det skulle da være det skulle da ikke være andet. Nej, og så apropos med julen og det hele. Jamen det er jo det. Altså, og det vi selv laver nu, det er jo noget, vi selv synes er fantastisk. Og nu vi står og snakker om, ja. Hvad der er fantastisk, så kan vi sådan gennemgå lidt nu, hvad er det, I har i båden? Du må da fortælle os om de forskellige ting, I har. Ja. Jamen altså, vi har jo, hovedsageligt har vi 3 forskellige ting. Ja. Vi har det, vi kalder vel selv chokolade. Så har vi vores meget børnevenlige og meget populære, blandt voksne også, vores skumfiduser overtrukket med chokolade og kokos. Okay. Og så har vi en hvert indegave, eller mandengave, eller hvad man lyster, en chokoladebar med saltet mandler. En chokoladebar med saltet mandler? Prøv lige at fortælle om det. Er det kontrasten med chokolade og salt? Altså, det lyder specielt. Ja, altså det er jo det her, fordi salt fremmer jo altså smage. Og det gør også, at det ikke bliver for sødt og for kvalmt. Så det her med at give det lidt salt, det gør, at du får ligesom sådan lidt ekstra oplevelse ud af det. Og det har vi jo så gjort ved vores chokoladebar, hvor vi så også har givet en lille smule hvid chokolade også, som giver det søde. Sådan, så det er altså, er det både lyst og mørk chokolade, og så de saltede mandler? Ja, okay. Det er det. Ja, ja. Og hvordan fik I ideen til, at vi at lave den bar? Altså, hvad var det, der gav jer det? Jamen, det var sådan set, at vi fik at vide, jamen, det ville da også være dejligt, hvis man havde en mandengave eller en hvert indegave. Ah, og ja. Den står jo meget flot i sig selv, og er lige til at tage med stort set hver gang. Ja. Så den er nem og handy, og så ser det bare rigtig lækkert ud. Det er jo dejligt også, når det er både 70% chokolade, så den er sådan lidt bitter i det. Men så er det jo også, fordi den er tempereret chokoladen, så den har et dejligt knæk i det. Kæmpe. Ja.
Så snakker vi så om de her skumfiduser, der skal også være lidt til børn. Kokos og chokolade. Ja, og de voksne. Og de voksne. Ja, alle. Hvordan kom den op, altså, at I skulle lave det? Jamen altså, jeg må indrømme, at den kom meget pludseligt fra min kollega Mark og en af hans venner. Ja. Ja, der går lige til koncerter. Det er klart, der er folk, der vil købe. Vi undskylder det jo langt. Det er det, vi er jo populære, og folk elsker vores chokolade jo. Det er det, vi ender. Nej, men den opstod i, at han sad med en kollega og sagde, jamen, det kunne da være lækkert med et eller andet, og skumfiduser og noget chokolade. Ja. Og så var det sådan lidt, du var med på det med sammen. Ja, jeg fik det at vide, så tænkte jeg, det er da simpelthen børnevenligt, så det vi laver. Det er det da. Fantastisk, fantastisk. Og så den sidste, vi også havde, det var jo så... Vores velsendt chokolade. Ja, netop. Der har vi... hovedsageligt har vi fire slags i varianter. Ja. Vi har vores kokos-terrin med nougat på, som egentlig er en slags bounty. Bare en lille smule mere blød i chokoladen, og så med nougat. Ja. Så har vi vores ragusa, som er en mørk chokolade med nødder og med rosiner, og så med saltet peanuts. Okay, igen salten. Så har vi vores hvid chokolade med hasselnødder og frysetørret hindbær. Og endelig har vi til sidst vores chokoladetrøfler, hvor der er fire slags varianter. Mellem kaffe, appelsin, rom og lakrids. Det er jo virkelig, generelt, og det ved jeg jo også, når du laver mad inde på Bajehuset, vi vil være så heldige at smage en dejlig mad. Ja. Det er jo gourmet-mad med forskellige smage, eksperimenterende. Ja, det er det, og det er jo den her, vi har jo, det er jo sådan lidt pitifur-størrelse, også som man kender fra restauranter. De er jo noget større i det, men det er jo det, vi godt kan lide, det er jo, at man får lidt ekstra chokolade med hjem. Så det er jo derfor, vi har gjort det. Vi tænkte, det er da noget, vi selv godt kunne tænke os, hvis det var jul. Så vi tænkte, der er der mange andre mennesker, der også godt kunne tænke sig det. Og sådan en velsendt chokolade, det er der, hvordan det nu er. Kører man så sådan en æske med det ene eller det andet? Det kan man, kan købe mellem, hvis man bare vil have et stykke med på vejen, kan man købe et. Ja. Så kan man købe 5 stykker, og så kan man købe 10 stykker. Man kan selvfølgelig også godt købe 20 og 100 og mange. Det er, det er ingen tvivl, men så vælger man simpelthen selv mellem de fire slags chokolader der. Ja, og får det i sådan en æske der, så får det ned. Ja, det gør man, ja. Og så kan man også gøre det, at man forudbestiller. Det vil sige, at man kommer ned nu, hvis man har lyst, eller i morgen. Ja. Og så kan man komme den sidste weekend, vi har åbent, den 20. december om søndagen. Ja. Så kan man komme og hente den æske, man har valgt. Ej, hvor godt. Og det kan vi lige sige til vores lytter. Vi sender jo det her i løbet af næste uge. Så hvis man kommer for eksempel, man kan i hvert fald, nu lytter til det her i næste uge, og de virkelig gerne vil bestille noget, kunne de skrive, eller hvad kan man gøre? Jamen, altså det man kan, det er, at vi har lavet en Facebook-side, som hedder Kokkenes Juleknas i to ord. Og der kan man simpelthen gå ind og så skrive det derinde, og så kan man gå ind og så skrive til mig, der sidder med det. Ja. Så kan man gå ind og skrive, hvor tænker man noget chokolade, hvad har I? Hvis det er, man har hørt det her, så er det bare at skrive det ned på selve det opslag. Ja. Ja, så er det bare, så sidder jeg, og så er det klart den 20. Fantastisk, hvor er det godt at lige holde øje med det. Ja, selvfølgelig. Og Nicolaj, jeg må bare lige høre, nu sagde vi før, at du er inde i Bajehuset og så videre. Hvordan får I tid til også at lave alt det her fine chokolade? Den første uge, vi startede, det var jo så den første uge i december, den første weekend i december. Ja, ja. Der var det jo om lørdagen, og der havde vi ligesom gjort klar til det hele. Okay. Men vi fandt ud af, at der var simpelthen så mange folk, der godt kunne lide vores chokolade. Så vi måtte stå klokken lørdag nat, klokken 3:30 om natten og stå og lave det hele. Er det rigtigt? Ja. Så jeg vil indrømme, at der har været et par dage, hvor det har været en lille smule langt. Må jeg være ærlig nu? Må du være ærlig? Ja, det må jeg jo nok sige. Og det går også nogle fridage med det, fordi det er jo, det tager jo tid at lave chokolade. Fordi det er jo gourmet-chokolade, det skal stå og hærde, det skal jo stå og temperere, så det tager jo tid. Det gør det. Og hvor laver I det henne? Altså laver det hjemme, eller? Vi laver det hjemme, ja. Nå, okay, så hjemme i egne køkkener, kan hjemme egen køkkener, ja. Og så har vi lånt Bajehusets større kølerum, fordi der er simpelthen ikke nok plads derhjemme. Nej, det er det. Nej, det vil blive for svært. Ja. Jeg må bare lige høre, kommer til at tænke på, nu vi snakker om alle de forskellige chokolade. En af de ting, jeg forbinder meget med julen, for eksempel, det er også marcipan. Det vil simpelthen ikke gå lidt udenom det her. Det er vi faktisk gået, fordi vi synes faktisk, der er så meget marcipan på markedet. Okay. Ja, ja. Og så gik vi simpelthen udenom det, fordi vi tænkte, jamen marcipan kan alle købe. Og det kan man selvfølgelig også med chokolade, det er klart. Men vi følte bare, at vi gik udenom marcipanen, og så tog vi chokoladetrøfler ind for eksempel i stedet for. Og jeg synes, vi skal nævne igen Kokkenes mellemrum juleknas på Facebook. Ja. Kan man altså gå ind, og er der også lagt nogle billeder derinde? Det er der, ja. Der ligger også billeder af alle chokoladerne, så der kan man også se det derinde, hvis det er. Altså, kan man lige få det illustreret efter det her herlige interview? Selvfølgelig kan man det. Jamen, Nicolaj, for det første, tusind tak for et dejligt interview, og altid tak for din skønne, positive personlighed. Og det er jo så dejligt at møde dig igen. Jamen, i lige måde, tak. Glædelig jul, Nicolaj. I lige måde, tak.